Yes, jamen jeg har så lavet det her med formalia i forhold til handelskorrespondance. Øh, yes, og i forhold til opbygningen, så vil jeg så komme ind på alle punkterne senere, men det er bare sådan en hurtig indledning til, kan man sige, hvordan det skal bygges op. Hvor i begyndelsen skal man så have et brevhoved, reference, derefter datoen, så en modtageradresse, en indledende hilsen, så en overskrift, derefter den reelle tekst, altså brevteksten, en afsluttende hilsen, så en afsender og underskrift på, og så eventuelt bilag og kopier. I forhold til brevhovedet, så skal det så her, hvor at detaljer om afsenderen fremgår. Det kunne fx være navn, virksomhedsnavn, adresse, virksomhedens logo eller lignende, alt efter type virksomhed og type af henvendelse. Så kunne det også være sådan noget som et kontonummer og registreringsnummer, der fremgår, hvis man er interesseret i at sælge eller købe noget. Og så også ejerens navn eller lignende. Og det fremgår ofte øverst, hvis man har med papir at gøre, hvis det fx er i brev. Og ellers så fremgår det ofte som sådan en signatur til sidst, hvis det er en mail. I forhold til reference og dato, så er der forskellige typer af reference, alt efter hvilken henvendelse man foretager sig. Det kan fx være sagsnummer, eller ordrenummer eller lignende, men det kommer helt an på, hvordan at man, hvilken type henvendelse der er. Også, det er bare noget, der skal sørge for, at det vækker sådan en forståelse for, hvilken emne eller hvilken problemstilling man skriver om. Og så forhold til datoen, så er det så bare en måned, der skal skrives helt ud, og det er med stort begyndelsesbogstav, som altid på engelsk. Og hvis det så er britisk, så skriver man så dagen før måneden, det vil sige 7 eller 7 July for eksempel. Og hvis det er amerikansk, så er det så måned før dag, så July 7. I forhold til modtageradressen, så er det så her, hvem modtager ind i brevet, så kommer man så med navnet på personen, afdelingen eller firmaet, man sender til sender, og så selvfølgelig selve adressen. Så kommer så den indledende hilsen, og den er faktisk rigtig vigtig, fordi det er egentlig første sådan egentlige henvendelse, man har til modtager, hvor det er første gang, hvor de ser, hvordan man sådan skriver for alvor til, hvor man er høflig nok og så videre, indtrykket, det første håndsindtryk på en eller anden måde. Og det er for meget forskelligt alt efter, hvilken forhold man så har til modtageren. Hvis det ikke sådan er en specifik modtager, men generelt bare ud til en virksomhed, eller et eller andet, som man ikke rigtig kender, så skriver man så bare Dear Sirs. Hvis det er en bestemt person, men man kender ikke navnet, hvis det for eksempel er en afdeling, man skriver til, så kan det være Dear Sir, eller Dear Madam, hvis man nu kender kønnet jo, alt efter, Og det kan også være bestemte personer, man kender navnet, så kan man så skrive Dear Mr., altså Jones for eksempel, eller Dear Miss Jones også. Og kvinder, de tiltales så bare med MRS, hvis man ikke kender civil status, ellers skal man bruge Miss og Mrs, alt efter status selvfølgelig. Og hvis det så er en bestemt person og uformelt, så kan man så bare nøjes med at skrive Dear, og så fornavnet, for eksempel John. Så i forhold til overskriften og brevteksten, så er overskriften, det er vigtigt, den er kort og præcis, og fremhæver det allervigtigste, meget præcis budskab, og man vil gerne skrive den med fed, for lige sådan at vise, at det her det er den egentlige overskrift. Men igen, vigtigt, præcist og meget klart i sproget. Brevteksten er så delt op sådan i 4 dele, hvor den første er en indledning, hvor man sådan gør opmærksom til, hvorfor man henvender sig, og årsagen til henvendelsen. Det kan fx være, at man har set en kampagne med virksomheden. Så kommer man med selve henvendelsens omdrejningspunkt, faktadelen. Hvad er det egentlig, vi forventer af jer? Vi leverer nogle produkter, eller lignende, altså hvad er det, vi gerne forventer af hinanden? Så konklusionen til, så hvad skal den fremadrettede proces være? Skal vi fortsætte samarbejdet? Skal vi have nogle materialer sendt eller så videre? Og så 4'eren lægger man sådan op til yderligere kontakt i afslutningsfasen. Så kommer den afsluttende hilsen så, og der her er det igen vigtigt, at man går tilbage og ser, kigger på hvilken indledende hilsen brugte man så, og så igen, så kan man sørge for, at det stemmer overens, hvor hvis der er ikke nogen specifik modtager, så bruger man så yours faithfully, og hvis man igen ikke kender navnet på personen, så er det også yours faithfully. Hvis det er en bestemt person, og man kender navnet, så bruger man så yours sincerely, og bestemt person, hvis det kan være sådan lidt uformelt, hvor man for eksempel starter med Dear John, så er det bare best regards. Så skal man så have sin afsender, og der angiver man så først virksomhedens navn, derefter sit eget navn, og så ens funktion i virksomheden, og så har man så sin underskrift i bunden for eksempel.
Så kommer der så med, ja, hvis der eventuelt er bilag, så skriver man så bare ENC. Det er hvis der så er et bilag, og ellers skriver man ENCS, hvis der er flere bilag. Og det står også for enclosures. Hvis der så er kopier, så angiver man så, om der er andre modtagere af brevet, hvis nu for eksempel det er sendt til en overordnet i firmaet også, eller lignende. Og hvis det er så ofte noget, der skrives, hvis det er brev, men ellers kan man ofte se det på mail, ved at der er angivet nogen i CC-feltet. Men ja, det var sådan set egentlig det.